Jeg kan hypnotisere hvem som helst, hvor som helst, når som helst, hver gang. Basta. Man troede normalt ikke lige på det, når man ser det på YouTube, for eksempel. Men så når man ser det med en, man for eksempel kender bare deroppe, så er det sådan, okay, shit. Lige præcis. Hej. Så. Hvis du er en lille bandit, så vælger du tallet 69. Hvis ikke du ved hvorfor, så google det. Dårlig humor, som man alligevel synes er sjov. Er der nogen herindefra, der kommer fra Randers? Det er bare lidt rart at vide, om der er nogen, der har kniv. Ja, okay, det er bare lidt onkelagtigt, det ved jeg godt. Vi opper den lige lidt. Lige præcis. Alt, hvad han får hende til at gøre, det kan man bare ikke modstå. Den vejer ikke engang på dig endnu. Men alligevel så er du godt bevidst om, hvad der foregår, og det er underligt og mærkeligt, men man kan bare ikke lade være.